Sony Ericsson Arc ligner ved første øjekast en helt traditionel mobil med stor skærm. Men den skiller sig lidt ud designmæssigt. Den har nemlig en lettere buet form, men det der slår en mest, når man har den i hånden, er egentlig hvor let den er størrelsen taget i betragtning. Den måler 8,7 mm i tykkelsen og vejer 117 gram. Ganske imponerende, for skærmen den er nemlig 4,2 tommer stor. Og skærmen den er med Bravia-teknikken. Den skulle give klare farver og ikke mindst bruge mindre strøm. 50% oplyser Sony Ericsson til os. Arc kommer med Android 2.3, og den vil formentlig kunne opdateres til Android 3.0, når den gang kommer. Og generelt så går det altså bare rigtig hurtigt at surfe rundt i menuerne. Arc er i øvrigt udstyret med et HDMI-stik, ligesom Nokia N8. Kameraet er på 8 megapixel med baggrundsbelyst sensor og stor blænde, og så skulle det også være meget hurtigere end det, der sidder i f.eks. X10 og iPhone 4. Alt i alt så skulle det give rigtig skarpe billeder, oplyser Sony Ericsson. Det ser vi nærmere på meget snart, når vi viser de første billeder frem, som vi har skudt med Arc. Alt i alt så føles Sony Ericsson Arc som en rigtig lækker mobil, og det er dejligt at se, at Sony Ericsson nu også har den nyeste version af Android med i mobilen. Den skulle koste lige under 4.000 kr., oplyser Sony Ericsson, og den kommer ud på markedet til marts.